Jeg hedder Jesper Walter Rasmussen. Jeg er grundlægger af virksomheden Yesmi Group. Gennem mit arbejde som rådgivende ingeniør kørte jeg ofte rundt for forsyningerne og undersøgte kloakkerne. Kunden vidste desværre ikke, hvor kloakkerne var eller hvor deres brønde var, hvilket medførte, at de ofte skulle grave have og belægning op. Derfor kørte jeg hjem og undersøgte, om der fandtes noget, der var pænere og smartere, som kunne løse kundens problem. Da det ikke fandtes, begyndte jeg at designe et dæksel, så kunne integreres i alle belægninger. I 2008 fik jeg produceret mit første dæksel. Dette blev patenteret samt testet og godkendt af Teknologisk Institut. Efter et par år med firmaet som bibeskæftigelse, startede jeg i 2012 firmaet Yesmi Group. I de følgende år så jeg en stor potentiale i netop disse brønddæksler. Derfor valgte jeg i 2015 at gå 100% ind i virksomheden. I dag bliver vores produkter, vores dæksler, brugt i offentlige institutioner, parker, veje, samt i private haver og indkørsler. Det giver kunden en moderne og stilren løsning.